Godmorgen. Nu er klokken altså 11. Nu skal du op. Gå ud, mor. Jeg er træt. Gider heller altså stoppe. Position. Jeg skal få dig tilbage til nu. Prøv nu. Reception. Mor, jeg er ude med Louis og Christoffer. Vi ses. Hvad så? Hvad så, Louis? Hvor er Christian? Vi skal bare mødes med ham op ved Brede Netto. Okay, skal vi bare til at cykle? Ja, nok. Ja. Velkommen, Louis. Men jeg skal lige spørge min mor, om jeg kan få nogle penge hurtigt. Jeg har næsten ikke nogen penge, så skal jeg. Hallo, mor. Hvad hedder det? Mig og Louis, vi er jo på vej i Netto sammen med Christoffer, og sådan der, kan du godt lige overføre sådan 20 kroner til noget mad eller sådan noget? Jeg er virkelig sulten, og jeg har ikke fået noget at spise sådan i virkelig lang tid. Mor, kom nu! Jeg har ikke fået penge i fucking lang tid. Kom nu, mor. Mor, jeg er hjemme igen. Hej, Philip, skal du lege? Vent lige, Louis. Nej, vi vil gå ud og spille Fortnite. Undskyld, altså. Ja, Louis, jeg er tilbage nu. Kom, her. Fuck. Ja, men jeg er også fucking træt nu, så jeg tror bare, at jeg går i seng, og sådan klokken er næsten 3. Jeg går bare i seng. Jeg ses.